til det liv, der foregår, når en flok teenager mødes for at dyrke det, de virkelig brænder for. Det er tagget. Det er bombing. Fordi pieces kan du ikke lave mere nu. Nu skal der bare bombes. Nu skal der smadres. Smadre, det lyder meget, meget sådan. Altså smadre inden for graffiti, ikke? Det betyder bare, nu skal der bare males. Tags, throw-ups, overalt. Det startede med nogle glade drenges farverige fantasier på grå mure og triste toge. Nu har DSB erklæret graffitimalerne krig, og de er bomben mod bøderne, undergrunden mod overmagten. Det tager et kvarter og smadre 4 stammer med 8 vogne. Med spaghetti og tags. Spaghetti, det er bare, altså, så man bare sætter nogle streger, bare for at lave et eller andet. Og der skriver de dit navn i gang imellem. Et kvarter tager det at smadre 4 stammer. For en person. Det er bare for at fortælle, hvor vildt det bliver, ikke? Folk går amok. Alligevel er der nu optakt til en farce af rang på de københavnske togbaner. En farce, der antager bandekrigslignende dimensioner, når servicemedarbejdere og graffitimalere rotter sig sammen, hver for sig, og kæmper om magten og æren. Jeg kan mærke, de kigger på mig. Jeg kan mærke på dem, de godt ved, hvem jeg er. Jeg kan mærke på dem, de enten har et eller andet form for had. Men jeg tror faktisk, de alle sammen har en lille smule respekt for det alligevel. Der er krig på banen i det københavnske S-togsnet. DSB mod kunderne, eller rettere sagt togpersonalet mod hiphopperne. Hiphopperne er en flok drenge mellem 14 og 18 år. De står og hænger i små grupper, nogle gange større grupper, og tit på Vesterport station. Servicemedarbejderne, også kaldet S'erne eller SS'erne af hiphopperne, sværmer rundt om de unge mænd, men det er ikke lutter kærlighed, for hiphopperne laver graffiti. Jeg var ude for mig og en af mine venner, vi stod på Vesterport, kun os to, og vi generede overhovedet ikke nogen, vi stod bare og snakkede sammen, så smed de os så ud, 2 S'er der. Så gik vi så ned for at tage toget, og de fulgte sig efter os. Stod de og skrev, hvor høje vi var. De gik hen og spurgte os direkte, hvor høje vi var. Det gad vi da ikke fortælle dem. Så skyndte vi os op i et tog mod Østerporten, så hoppede de med. Så ville de se vores billetter. Jeg tog mit buskort frem, og så skyndte han så at tage det. Stod og skrev adressen op. Så måtte jeg jo bare skynde mig at tage det. Så sagde de så, at vi skulle forsvinde fra DSB's område. Så fulgte de os op, så stod vi af på Østerport, så fulgte de os op hele vejen ud af døren. Og så kunne vi bare stå der, altså. Så udviste de os bare på DSB's område. Vi havde egentlig ikke gjort noget, altså. Men de vidste jo, at vi var malere, ikke? Graffiti-skriverne har kun et våben, og det er det, der står skrevet. Det er tagget. Det er bombing. Fordi pieces kan du ikke lave mere nu. Nu skal der bare bombes. Nu skal der smadres. Smadre, det lyder meget, meget sådan. Altså smadre inden for graffiti, ikke? Det betyder bare, nu skal der bare males. Tags, throw-ups, overalt. Fordi nu er der krig. Nu skal vi vise dem af alle deres voldsprincipper og deres autoritetsprincipper, de egentlig ikke kan skide af. Fordi de kan ikke stoppe os. Fordi så længe der er unge mennesker, der gider at ofre sig selv på at male på togene, og gider at ofre sig selv på at blive straffet for det, så længe vil graffiti leve. DSB er trætte af graffiti, og de har taget kampen op. De danske statsbaner har på 1 år brugt små 25 millioner kroner alene på at fjerne graffiti fra tog og stationer. Og så har de oprettet det særlige korps af servicemedarbejdere, som både skal hjælpe passagererne med togtider og barnevogne, og samtidig skal holde ro og orden. Noget tyder på, at de tager deres arbejde alvorligt. Altså, de står og siger alle mulige ting til os. Sådan, de kender nogle bander, der går rundt og banker graffiti-maler, dem vil de gerne være nede i, men nu er det jo uniformer på, og altså, de siger alle mulige ting, der generer os meget, men der var også engang en, der sagde til mig, at man kunne blive skubbet ud foran et tog, og der var også, hvis der ikke var nogen vidner og sådan noget, altså, de kommer med alle mulige små bemærkninger, ikke? Sidste sommer, hvor jeg tog toget ind til byen, der var kontrollør i toget, og så skulle de se mit kort. Så har jeg kørt i toget et par gange den dag også, hvor de også skulle se mit kort hele tiden.
Og det var, ja, det var bare en kontrollør, som jeg ved ikke, som åbenbart ikke kunne lide en eller også. Jeg ved ikke, hvorfor han var sådan. Men så ved 6-tiden, der skulle jeg jo hjem også. Så der tog jeg så toget hjem. Så kom jeg på stationen, og der stod den samme kontrollør, som havde set mit kort 7-8 gange samme dag også. Så da jeg var gået forbi ham, så begyndte jeg at lunde over mod døren. Så vender han sig om og siger, hey, kan du lige komme tilbage her? Så tænker jeg, nu må han altså tage at stoppe, for nu har han jo set mit kort 7-8 gange eller sådan noget lignende. Så ja, det gider jeg ikke. Og ikke fordi jeg ville løbe fra ham, for det kunne jeg da godt have gjort. Men så kommer han løbende, og tror, at han er efter mig, efter en, som vil løbe fra ham. Og lige det, jeg skal til at åbne dem, der kommer han bagfra, og med al sin vægt, så smækker han mig op imod væggen. Og river tager fat i ryggen på mig, og så smækker mig op mod væggen samtidig. Og der blev jeg altså også sur, fordi så vendte jeg mig om, og så skubbede jeg ham. Skubbede ham væk og sagde, om han er tilfreds med at se mit kort en gang til. Og så viste jeg ham mit kort op i hovedet på ham en gang til. Og så gik han. Alle graffiti-malere er mod vold. Fordi vold nytter ikke noget. Så begyndte det så at komme med, at S'erne begyndte at blive, skal vi sige, lidt for nærgående. De begyndte at lægge folk ned på jorden, begyndte at stå og sige til folk, ja, hvis jeg mødte dig uden uniform, så ville du få så mange tester, der kunne ligge på dig. De har fredet armen om på folk. De har visiteret folk. De begynder at registrere folk nu, eller ligesom se, hvor høje de er, begynder at spørge om buskort for at få ens navn, og løerne begynder kontrollørerne. Det er bare det løer, ikke? Og de begynder at blive mere aggressive, ikke? Og de giver mere udtryk for holdning. Det er tæsk, der er vejen. Røvfuld, det er hvad I trænger til. Det er det eneste. I er en flok uopdragende små røvhuller, der ikke ved en skid om, hvad det her drejer sig om. Og nu skal vi have sat ordentligt det her. Nu skal tonekræfter med at blive ordentligt igen, og så lige meget, hvad det koster. Altså, vi får afreageret på en måde, ikke? Altså, for eksempel, hvis de nu smider os væk på stationen og sådan noget, så kan vi jo ikke bare stikke dem ind på snotten. Det kan jo ikke rigtigt. Det nytter jo heller ikke så meget. Så går vi måske ud om natten, og så på den måde, så skriver vi over det hele på stationen, og sådan noget, så på den måde, så får vi afreageret. Inden vi går på aftens patrulje, så er en lille besked til skubberen. Indtag. Krisen. Og Servicemedarbejderne går direkte efter graffitiskriverne, fordi de kender deres ansigter fra utallige møder på S-togsnettet. Ligesom skriverne kender togpersonalet. Der er en af dem, vi kalder Øf. Det er en kæmpe stor, fed mand. Han har med et lille overskæg, ligesom Hitler. Og ja, han er altså Øf, og han er nok en af de værste. Og så er der også en, der hedder Tove. Sådan en lille, gammel en, der ligner en mand. Og hun er også en af de værste. Altså, hun er sådan en rigtig stræbe og sådan meget stolt over, hun er i DSB. Altså, hvis hun ser et tag i en vogn, så farer hun ind og mærker ham. Det er vådt, og hun følger efter en, sådan en rigtig rev der. Men Øf, han er nok det dummeste svin. Det var blandt andet ham, der registrerede mig der. Og jeg har set ham 2 gange til folk og fået deres arme om, og han er altid, altså der er nogen, de er mere tilbageholdende, og de siger måske til os, kan I ikke bare gå væk fra stationen, eller lad nu være med at larme så meget, eller sådan noget lignende. Men Øf, han smider sig ud lige med det samme, eller tilkalder politiet. Der er ikke noget der. Altså man kan bare se på nogle af dem, de er så ekstreme. De går ekstremt meget op i deres job, og det er 100% sikkert, at de har taget det job for at knalde graffiti-malere og andre. Fordi at de ville måske have været politibetjent, men det kunne de ikke blive. De er blevet kasseret. Øf, måske er de for fede, eller hvad, det ved jeg ikke, men... Og så kan de så blive S'er i stedet for. Grunden til, at de bliver kaldt SS'er med en lidt negativ stemning af nazi og lidt Hitler og alt det der, ikke? Det er fordi, at vi er jøderne, ikke?
og de er autoriteten, som underpresser os. Vi er minoriteten, som har en mening, der er lidt anderledes end deres. Og derfor bliver de sammenlignet på den måde med SS. Fordi det er meget sjovt, at de kalder dem sig selv service, men de har 2 S'er siddende på ærmet, så det er oplagt at kalde det på den måde. Men jeg ved, der er mange, specielt den ældre generation, der overhovedet ikke kunne tåle den sammenligning, fordi der skete nogle meget forfærdelige ting under 2. verdenskrig, og det forstår jeg fuldt ud. Og på det grundlag kan du heller ikke, men hvis du ser det kun på graffiti en dag, så er vi graffiti-skriverne. Vi er frihedskæmpere for graffitiens sag. Graffiti-drengene kalder sig selv for skrivere, og de særprægede underskrifter, de sætter alle vegne, kalder de for tags. Et stort billede hedder et piece, og bombing eller bomb er det totale graffiti-angreb. Vinduer, sæder, vægge, plakater, skilte, alt bliver overmalet. Almindelige mennesker forstår det ikke, vel? Altså, hvis de ser noget flot, noget eller et togpige, så står de bare og siger, sikke noget svineri, og altså, de forstår det bare ikke, altså. Det gælder bare om at få sit navn frem. Hvis man laver flotte ting på store mure og sådan noget, så bliver man kendt på det. Hvis man har mange vogne indvendigt og udvendigt med tags, har mange togpiges og sådan noget, så bliver man kendt på det. Dem, der for eksempel er mest oppe i togene, eller dem, der kan lave de flotteste ting og så videre, altså de er nok dem, der bliver mest anerkendt, folk ser op til en og sådan noget, ikke? Hvis man er den vildeste, eller den bedste, eller hvad man nu er. Altså, hvis nu man har sit navn op overalt indvendigt, så kommer man alle jo ind og siger, ja, man er meget op og sådan noget, og det er jo meget fedt. Eller hvis man har lavet togpiece, så er det rigtig fedt, at det er lykkedes, fordi det er meget sjældent, der er piger ude at køre på togstrækningerne. Fordi det er meget svært og sådan noget, så det bliver meget anerkendt, ikke? Altså, på den måde bliver jeg kendt. Altså, inden for skriveren, altså, jeg er pisse ligeglad med andre mennesker. Det rager mig en skid, hvad de siger. Jeg laver det for mig selv og for de andre skriver. Altså, blæsevær med andre, ikke? De unge, der egentlig beskæftiger sig med graffiti, det er folk, som egentlig ikke... Skolesystemet siger dem ikke særlig meget. De render rundt bare... Det er ligesom, altså, de har ikke noget at lave, og så lige pludselig kommer der virkelig en mening med det hele, ikke? Det starter som en leg, ikke? Og hvor der er, og så render man rundt og ser op til de store, ikke? Og man ser de vilde ting, og sådan vil jeg også være, og bla bla bla, og så begynder man, og man sidder og tegner, og så kommer der måske nogle af de ældre, der fortæller. Altså, det ligesom fortæller, hvordan man gør, ikke? Giver skal vi sige, mester til lærer, ikke? Altså, det kører ligesom, altså rigtige kunstnere kører, at de nye kommer, og så fortæller man dem, hvordan man gør, hvor man fortæller dem de små tricks, hvordan man styrer dåsen, og så videre, ikke? Men det er op til dem selv, om de vil, fordi der er så mange, der kommer og leger smart, der siger bla bla bla, og de kan snakke røven og led, og alt det der, ikke? Men dem bliver der ikke givet en skid for. Der bliver først givet en skid for dig, når dit navn står, så det står overalt, eller ikke overalt, men så man ser dit navn hver dag, så begynder lidt folk at sige, hey, hvem fanden er ham, hvem fanden er det? Wow, han er eddermame blevet god, ikke? Det sjoveste, det er nok at lave det ulovligt, det der spændingen ligger. Det er også det bliver mest inden for de andre, bliver det, altså det er federe, hvis man har lavet et for eksempel et piece kun med sølv eller guld ude på langs linje. Det er et farligt sted, en kæmpe stor en langt ude i Tostrup med farver og sådan noget. Det bliver altså anset for mere, eller man er mere op, hvis man gør det andet. De graffiti-malere, der bliver grebet i at male ulovligt, bliver fældet uden noget. De kan få bøder og erstatningskrav op til 300.000 kroner. Så når en skriver tager ud på en farlig opgave, for eksempel et stort maleri på en togvogn, så lægger han først en strategi. Allerede hjemme, der finder man ud af, hvordan man skal lave det, ikke? Så har man så aftalt med sine venner, hvor man skal mødes, og man mødes så, og man har sin maling med. Nogle steder kan du male det om dagen, ikke? Andre, men som regel, så sker det om natten, ikke? Det vil sige, at man tager sidste tog, eller næst sidste tog, fordi det er altid smart, for hvis der nu skal ske et eller hvis der er løer, eller noget af den stil, ikke? Så kan man lige hoppe af, og så kan man altid nå det sidste tog, ikke? Og så når man så kommer derud, så tjekker man området, ser om der er nogle vagter, og så når man ser, at det hele egentlig er meget stille og roligt, og det sidste tog, de er kørt, så går man så ind i togene,
Og så sidder man så og lige slapper af et lille stykke tid og ser, om der kommer nogle vagter igen. Og når der så går en halv times tid, og ens pegenøje det er blevet styret, så går man så ud. Og så er det virkelig, det begynder at dirre i kroppen. Det er, når du hopper ud af den vogn, og du så hopper ned mellem togstammer, og du så hører togene brumme, og den rysten i kroppen der, og man tager doserne frem og kigger sig frem og tilbage. Og så lige når man så sætter den første streg, det sus, det kan ikke beskrives med noget. Det kan sættes op på orgasmeplanet. Det er det eneste måde, jeg kan udtrykke det på. Fordi det kan ikke udtrykkes med ord. Ja, altså man kan jo for eksempel tage handsker på, så kan man måske tage en eller anden hue på eller sådan noget, ikke? Måske tage nogle overtræksbukser på og sådan noget. Og så, når man er færdig med at male, så tage det af og gemme det. Altså, hvis man er dum i hovedet, så tager man hvidt tøj på. Og hvis man er smart, så tager man mørkt tøj på. Fordi selvfølgelig gælder det om, at man kan sløre sig selv, ikke? Og gå ind i skyggen, hvis der for eksempel kommer nogen, ikke? Fordi man er ret tit meget heldig, ikke? Hvor man lige pludselig ser en skikkelse, ikke? Og så er det bare væk, og så ligger man der, ikke? Og så er det bare en eller anden sumpet DSB-mand, der ikke render, der aner et skidt. Han går den der bare stille og roligt forbi, ikke? Og så kommer man så videre igen, ikke? Hvis der er en esser, der for eksempel har set dig, ikke? Stå og tagge et eller andet sted, og så er du så noget væk, så er det klart, så bliver man væk inden for byen i en måneds tid. Det er jo klart, hvis han har set det stå og skrive dit tag, og så du kommer ind igen, kan han lige gå ind og tage fat i det, og så sige, ja, jeg har set, der er stor male der, det er jo rollenviden, ikke? Altså, så hvis man kommer i retten, så kommer det igen, hvem tror dommeren mest på, ikke? En graffiti-maler eller en tjenestemand. DSB og deres tog er det bedste sted at male graffiti på, for det bliver set af så mange. Den største triumf for en graffiti-maler er, når han kører sin sejrsrunde i den togvogn, som han selv har smykket, som bærer hans farver. Jeg kan huske, vi så deroppe i Hillerød, og der stod vi så en 5-6 skrivere, og vi stod og jublede, altså. Vi stod virkelig og jublede, vi var så glade for, at det var kommet ud at køre. Skal vi sige, sæden løb ud af mit slapperlem, for at beskrive det på den bedst mulige måde. Det er noget af det fedeste, som man er ude at lave. Et stort togvis for eksempel, så selv køre rundt med det. Kigge ud af vinduet, og så man ser folk, de står der. Enten står og svogler over, det er noget hærværk, eller de står der og synes, at det er meget flot og sådan noget. Altså det er faktisk noget af det fedeste, ikke? Men DSB ved, hvad de er op imod. Deres lokomotiver skal ikke trække fjendens triumftog hen over de storkøbenhavnske banestrækninger. Så hurtigt som muligt bliver vognene kørt til afvaskning på Boffen i Tostrup. Og så hvis man er ved at lave togpige, som man for eksempel sidder og venter på stationen, så kan man sidde og vente op til 2 timer før det kommer, ikke? Og så kan det være, at man venter forgæves, fordi de er kørt ud i Boffen. Det er der, hvor de vasker vognen, ikke? Og så hvis det ikke har været derinde de 2 timer, så er det afsted til Rødt Tostrup. Fordi det er jo, hvor Boffen er, fordi så skal man ud og man skal have billedet af det, ikke? Og så skal man så ned på skinnerne, og så skal man så ud og finde togpise der, før det bliver vasket væk, ikke? Det er meget sjovt ting med DSB, det er nemlig, de sender alt det fede, alt det man virkelig har brugt tid på at lave, ikke? Det sender de direkte ud for vasket af, mens alt det grimme, det får bare lov til at køre rundt. Så ligesom de bygger det op, så folket kan komme til at hade graffiti, ikke? Så de ligesom, de får folket med sig, ikke? Så bliver det Vesterport station. Og sådan står de to fjender over for hinanden. På den ene side DSB med sin magt og autoritet, på den anden side står skriverne med deres særdeles effektive spraydoser. Ingen af dem har vundet kampen endnu, men DSB overvejer at spille ud med et afgørende træk. Et civilt vagtkorps, som ubemærket vil kunne observere og registrere de sejlivede graffitimalere. Alle skriverne er bange nu, men jo mere bange de bliver, jo mere selvsikre bliver de. Jo mere modstand de får, jo mere bliver de overbevist i troen om, at graffiti det er det rigtige. Vi håber på, at vi kan bombe så meget, så de taber en masse penge. Og så de måske sløjfer og få vagter på togene, så vi kan få den gamle tid op, hvor der ikke var vagter på togene, og så en flot graffiti på alle vognene.
Du kan altid bombe. Altid. Du kan endda gøre det på endestationer nu, selvom det er farligt. Hvis du kigger på togene i dag, så er de allerede smadret, og krigen er ikke engang startet endnu. Det er bare for at fortælle, hvor vildt det bliver. Det tager et kvarter og smadre 4 stammer med 8 vogne. Med spaghetti og tags. Spaghetti, det er bare, altså, så man bare sætter nogle streger, bare for at lave et eller andet. Og der skriver de dit navn en gang imellem. Et kvarter tager det at smadre 4 stammer. For en person. Det er bare for at fortælle, hvor vildt det bliver, ikke? Folk går amok.